Hej sammen og velkommen til en til video i dag, som jeg håber kommer ud i dag. Min tidligere video der beskrev lidt om, at jeg gerne vil ændre min video på en ny måde. Jeg har tænkt mig at redigere i den, hvor jeg vil bruge en eller anden du kan downloade på din computer, og så kan du gå ind og redigere. Jeg kan selvfølgelig ikke huske, hvad den hedder, men et eller andet Movie Maker. Et eller andet, tror jeg noget at sige med den. Hvor jeg så kan gå ind og redigere. Så kan det være, at jeg på et tidspunkt laver en prøvevideo til jer, så I lige kan se, hvordan jeg vil redigere mine videoer. Men øvelser gør vi mester, og så må vi se, om jeg kan finde ud af det. Den her video, der vil jeg beskrive lidt om mig selv. 10 ting, som I ikke vidste om mig. Og så er der en på Snapchat, tror jeg det var, der kom med rigtig, rigtig gode eksempler på, hvordan jeg kunne beskrive mig selv med 10 ting. Fordi jeg tænker, 10 ting om mig selv, som I ikke vidste, den er altså lidt svær, synes jeg. Så hun har, det er slet ikke den, jeg spændte på, så jeg har skrevet lidt ned for at huske, hvad det er, jeg skal sige til jer. Hvis jeg lige kan finde den, hold da fest, jeg har mange programmer. Det er ikke den. Heller ikke den. Der var den, selvfølgelig. Den første ting, det er, at jeg hader edderkopper. Ja, de der små og de der store. Da jeg var lille, der har min mor også bare altid været bange for edderkopper. Så er det altid mig, der skulle slå dem ihjel. Nu når jeg bor sammen med min kæreste, så er der ham, der skal slå ihjel. Fordi så er jeg helt, ej, det kan jeg slet ikke lide. Og så, nu når vi snakker om dyr. Jeg har haft en hund, der hedder Pika. Det var sådan en sort hund, jeg ved ikke helt, hvad rest det var. Den havde jeg i mange, mange år, men den blev så gammel til sidst, så vi måtte desværre nødt til at aflive den. Den til sidst gik rundt om sig selv. Det kunne vi slet ikke holde ud at se på, så vi valgte at aflive den. Nummer 3 ting, det er, at jeg er rigtig, rigtig stor fan af bandet Liga. Jeg ved ikke, om I har hørt det. Det er dem, der synger "Jeg skylder dig ikke noget" og "Julia". Hvis det er, så kan jeg lige spille nogle sange for jer faktisk, så I lige er med på, hvad for et band jeg snakker om. Hvis den gider at komme i gang. Ej, hvor har jeg mange sange. Der var den. Hvad for en skal vi høre? Den der kender I nok. Nå, spoler lige frem. Men den har i hvert fald været i radio nogle gange, og det kunne godt være, at jeg havde hørt den, når jeg havde spillet det. Og nummer 4, det er, jeg er meget afhængig af min telefon, som I kan se. Jeg har også fået videre af min kæreste, at jeg skal lade min telefon være et par timer, når nu vi ser film, men jeg kan ikke rigtig undvære den. Så nummer 5, det er mig og min kæreste, vi skal flytte til den 1. februar. Det har I nok hørt i en tidligere video. Men vi flytter i en toværelses lejlighed, som er 59 kvadratmeter. Og vi bor lige nu i et etværelses på 39 kvadratmeter, så det er lidt større. Og det ryger, og vi flytter ned til Helsingør centrum, så det bliver meget fedt, at vi ikke har så langt til fitness for eksempel og til hans svigermor. Nummer 6, som I nok har oplevet, dem som har Instagram eller hvad man kalder det, at jeg har 2 profiler, som jeg har lavet en video om, men nu vil jeg bare lige fortælle lidt om det. Jeg har 2 videoer, nej, videre. Jeg har 2 profiler på Instagram, som den ene, den kun bliver til fashion. Jeg ved ikke helt, om I kan se mig. Den ene, den bliver kun til fashion, og den anden, den bliver til hverdagsbilleder, så det kan være, at jeg lige skriver noget i beskrivelsesboksen, hvad for nogle profiler, jeg snakker om. Og nummer 7, det er, at jeg har kun 2 veninder. 2 bedste veninder, som jeg kalder det. Jeg har en veninde, der hedder Cecilie, som bor lige over på den anden side af vejen faktisk. Og så har jeg min veninde Julie, som bor derovre faktisk, lige over på den anden side af den til venstre der. Så det er meget dejligt. Det er bare lidt surt, at jeg ikke ser dem så tit, fordi jeg har travlt, og de har travlt. Og sådan er det engang imellem jo. Nummer 8, det er, hvad har jeg skrevet?
Jeg er god til at gentage mig selv, men det ved I nok i forvejen. Men det synes jeg lige skulle være med i den her video, hvor at jeg gentager mig selv. Og hvorfor jeg gør det, det er for lige at være sikker på, at I forstod meningen i det, jeg siger. Og nummer 9, nu skal jeg finde noget 9, ej, hvor er jeg træt i dag, det er, at jeg elsker musik. Jeg er lidt afhængig af musik også. Når jeg skal i skole, så hører jeg musik. Når jeg skal hjem fra skole, hører jeg musik. Og når jeg er alene hjemme, så vil jeg jo også høre musik, for ellers bliver det så stille. Og det kan jeg slet ikke. Ej, det kan jeg ikke. Nummer 10, og den sidste punkt, jeg har på den her omgang, hvis man kan sige sådan, det er, at jeg er på uddannelse. Hvis I ikke lige helt ved det, så vil jeg lige fortælle lidt om den her uddannelse. Jeg er på uddannelse som ernæringsmedhjælper. Meget fint ord. For lige at beskrive, hvad det er. Ej, jeg ved ikke, hvor jeg skal have mine hænder. Nå. For lige at beskrive, hvad det er, så er det, du laver mad til for eksempel på et plejehjem eller en institution, som er en børnehave. Og den her uddannelse, det går jo ud på, at du laver mad. Men jeg er på grundforløbet, hvor vi lærer at lave nogle forskellige retter, og laver at lave desserter. Så det er rigtig, rigtig spændende, så der får jeg spist noget, så det er dejligt. Ej, det gør jeg også hjemme, men det er meget rart lige at prøve noget nyt. Og så har vi også meget om kost, og meget om vitaminer, og hvad der er sundt for, eller hvad der er godt for ældre, og hvad der er godt for børn, og meget om kommunikation, og hvordan man skal tale ordentligt og sådan noget. Men nej, jeg er træt. Jeg er træt, fordi der er så meget drama i vores klasse. Det er helt vildt. Men det må man jo bide sig i armen, som man nu siger. Eller hvad man siger. Og så må man på en eller anden måde have skyklapper på, hvor man tænker, ej, jeg skal kun tænke på det her, og ikke det, der foregår derude. Men jeg er færdig til februar på grundforløbet, og så skal jeg på hovedforløbet, hvor jeg skal lære, som jeg lige skal finde ud af, hvor skal være. Så der er nok at se til i hvert fald, så det var sådan en lille kort video omkring 10 ting om mig, som I ikke vidste. Og jeg håber ikke, at den her video blev for kedelig. Jeg prøver sådan en gang nemlig at gøre den lidt sjov, men nu må vi se, om I kan lide den. Så vi ses! God weekend! Hej hej!